Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer en lille tutorial for, hvordan man bruger de basic ting i Word. Nogle af de ting, jeg vil vise jer, hvordan man gør i dag, det er, at man ændrer skrifttypen, skriftstørrelsen, hvordan man laver forskellige linjeafstand, hvordan man ændrer afstanden mellem forskellige afsnit, hvordan man laver en dynamisk indholdsfortegnelse, hvordan man laver fodnoter, og hvordan man laver tabeller i sit Word-dokument. Allerførst vil jeg vise jer, hvordan man laver en dynamisk indholdsfortegnelse. Det du allerførst gør, det er, at du markerer de forskellige overskrifter du har, og sætter dem ind. Nu har jeg så allerede gjort det, men du går op her inde i hjem, og propper en af de forskellige overskrifttyper der er. Og det gør du så med alle dine forskellige overskrifter du har. Så efter det, så går du op i referencer, trykker på indholdsfortegnelser, og så vælger du så en indholdsfortegnelse her, og så ser du så kommer din indholdsfortegnelse så frem her. Nu kan du så se, nu den her lige kommer til her, fordi jeg har haft min mus, det skal lige være før her, sådan der, sådan så indholdsfortegnelsen kommer. Nu gør jeg også lige proppen ned, sådan, så indholdsfortegnelsen kommer på en side for sig selv. Sådan. Så går jeg op, klikker først her, igen indholdsfortegnelser, og lige der, sådan. Nu er min indholdsfortegnelse her. Nu kan I se, at så alle de forskellige overskrifter, de er på side 2. Hvis de var på forskellige sider, vil der så stå, at for eksempel den her overskrift, eller det her kapitel, var på side 3 for eksempel. Yes. Så jeg viser, hvordan man laver en fodnote. Hvis du vil lave en fodnote, så kan du gå ind, og så kan du markere, okay, i det her lille stykke, der vil jeg lige skrive en ekstra ting til. Så markerer du det, og så går du op i referencer igen, og så trykker du indsæt fodnote, så nede i bunden, så kommer der et lille et-tal, hvor du kan skrive, det her, der var der lige noget ekstra information, der skal ind her, og så kan du så se, hvis du går op i det, du har markeret. Okay, nu kan jeg ikke lige se, hvor der er, jeg har gjort det henne. Jo, lige her, så kan du se, at der er et lille et-tal her, som der så viser, at det er der fodnoten er til. Så jeg viser, hvordan man laver en tabel. Så kan vi gå herned, lige tage et par ting ned her, så går vi ind i indsæt, trykker tabel, og så kan vi så vælge, okay, hvor stor vil vi have vores tabel, hvor bred og hvor høj skal den være. Jeg siger, okay, den skal være sådan her. Og så kan man så indsætte sine forskellige ting i sin tabel. Det er så op til en selv, hvad man vil gøre der. Så vil jeg vise, hvordan man ændrer skrifttype. Så går vi lige op her, ændrer noget af vores skrift her, så kan man gå op her. Okay, så markerer jeg lige det her lille stykke her. Så kan jeg sige, okay, det her det vil jeg gerne have i noget andet end Times New Roman. Så går jeg op her. Så siger jeg, okay, der er en hel masse forskellige skrifttyper her, så det er bare smag og behag, hvad man vil have. Og så kan du også se her, her der er der nogle af de tidligere, man har måske brugt. Så hvis det er, man leder efter en, man har brugt tidligere, så burde den meget gerne stå her. Jeg vil gerne have den til at være den her, ikke? Okay, så trykker jeg der, så har den, så er den nu den her skrifttype. Så siger jeg, okay, nu vil jeg gerne have den tilbage til Times New Roman. Så klikker jeg så her, hvor det er, jeg har tidligere brugt Times New Roman. Så vil jeg gerne ændre de forskellige eller en skriftstørrelse. Jeg siger, okay, jeg vil gerne have, at min overskrift skal være lidt større. Så markerer jeg overskriften, så siger jeg, okay, nu er den på 16. Jeg siger, okay, her er der nogle forslag på nogle populære skriftstørrelser der er. Så kan jeg sige, okay, jeg vil gerne have den på 22 nu. Men hvis du siger, okay, jeg vil gerne have noget mellem 20 og 22, så kan jeg også bare sige skrive med mit tastatur. Okay, jeg vil gerne have den på 21. Og så enter, så bliver den lige mellem 20 og 22. Man kan også sige mindre end 8, hvis man nu vil gerne have en skrifttype, der er mindre end 8, så kan man sige, okay, jeg vil for eksempel gerne have en skriftstørrelse på 6, så bliver den meget, meget lille. Okay, så nu vil jeg gerne have den tilbage på min 16. Så vil jeg gerne vise, hvordan man laver linjeafstand. Så siger jeg, okay, markerer jeg lige hele det her. Så går jeg op lige her i hjem igen, klikker på den der er så forskellige, lige nu er den på 1,0, okay, måske vil jeg have den på 1,15 eller 1,5, så klikker jeg yes, sådan der, okay, nu er den på 1,5,
nu ligner afstanden mere i forhold til de andre, men okay, nu vil jeg så gerne have den tilbage, så klikker jeg op, og okay, nu er den på 1 igen. Så det er rimelig simpelt. Så hvis jeg vil have mere afstand mellem de forskellige afsnit, for eksempel her og her vil jeg gerne have, at der er lidt mere afstand imellem lige her, så går jeg op, så markerer jeg det her afsnit igen, så går jeg op i sidelayout, og så lige her, der er der nogle forskellige ting. Det kan godt være lidt forvirrende, men hvis du trykker her, lige her, så kan du se, at hernede, at det her stykke bliver større, og nu bliver så længere imellem afsnittene. Og samtidig så det her heroppe, det er hvor meget der er sådan oppe på toppen af. Det kan jeg måske vise bedre, hvis jeg viser det på det her afsnit. Nu kommer jeg lige til at markere det, der var nedenunder. Sådan. Så nu kommer der så større mellemrum mellem der. Så det skal jeg gøre. Det skal jeg holde 0. Og det var sådan set det. Hvis der var noget, som du ikke fik fat i, så kan du gå tilbage i videoen, og så bare se det igen, hvis du nu har brug for lidt mere forståelse. Ja. Held og lykke.